come to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. Det er naturligvis ikke min verden, det handler om. Det handler om min gæstverden. Min gæst, hun er en meget, meget kendt sangerinde. Ja, en på min alder vil føle, hun har været der altid. Hendes navn det er Susanne Lana. Velkommen til, Susanne. Tak skal du have. Det var pænt sagt. Så kan man rigtig sidde og føle sig gammel. Ja, sådan er jeg bare, Susanne. Jamen, det er helt i orden. Ja, det er helt i orden. Fra små børn og studieværter skal man høre sandheden, eller for hvad man siger. Ej, men du har jo været med i gamet i rigtig mange år. Ja, det har jeg. Det må man jo sige. Det har jeg. Mange år. 55 år. Ja. Det er mange år. Det er rigtig mange år, ja, i den her branche. Ja, det er det. Det er, ja, mange år. Har du nogensinde selv forventet, at du skulle have haft en karriere, der skulle være så mange år? Nej, bestemt ikke. Bestemt ikke. Men altså, jeg ved ikke, hvad jeg skulle lave ellers for øvrigt. Helt fra jeg var 14. Hvor jeg startede så småt, ikke? Men jeg har ikke... Jo, jeg ville jo have været kontordame. En kontordame? En kontordame. Der sad med skrivemaskinen på det, ja, tidspunkt. Ja, med de lange negler, det har jeg jo set på fjernsyn, og det ser jo smart ud. Så det skulle jeg være. Men gudskelov kom jeg i praktik i 14 dage, og skulle sidde og kigge regnskab efter, og så også til min farmor, der kom hjem. Det skal jeg i hvert fald ikke være. Og der er ikke plads til lange negle på en skrivemaskine? Nej, det er nemlig ikke. Jeg ved ikke, hvordan de kan gøre det. Så jeg skal være sanger. Det var mine forældre meget vrede over. Som børn, der leger vi sammen, dog uden at bruge ord. Og du var spansk, og jeg var dansk. Med hver sit sprog forstod vi dog hinanden. Hasta mañana, ser du tit til mig, inden du din vej. Hvad det betyder, fik vi hurtigt lært, fordi vi mødtes altid næste morgen. Hasta mañana, vi skal ses igen, har vi sagt siden her. Vi to har glemt sproglige kvaler, indtil det sprog hjertet taler. Hasta mañana, vi skal hasta mañana ses igen. Men tiden gik, vi blev voksne. Hvor leg blev alvor for os. Mit sprog blev dit, vi taler tit. Om da vi uden at forstod hinanden. Hasta mañana, ser du tit til mig, inden du gik din vej. Hvad det betyder, fik vi hurtigt lært, fordi vi mødtes altid næste morgen. Hasta mañana, vi skal ses igen, har vi sagt siden her. Vi to har glemt sproglige hasta mañana, vi skal hasta mañana ses igen. Hasta mañana, vi skal ses igen, har vi sagt. Ja, fordi dine forældre var vel ikke selv musikalske og udøvende musikere på nogen måde? Ikke, overhovedet. Min far elskede musik, men han havde ikke en tone i livet. Han elskede Glenn Miller musik. Det var jeg så også. Det er noget helt andet. Jeg synes, det er fantastisk musik. Min mor sang meget, men dengang kan man sige, da hun var ung, der var det jo ikke smart at være sangerinde. Det var sådan de mindre pæne piger, der blev refrænsangerinder, som det hed dengang. Ja. Så, men det blev jeg så ikke. Jeg blev så almindelig sangerinde, så jeg siger det. men altså, du havde så meget modstand, fra du besluttede dig for, at du ville være sangerinde som 14-årig. Ja, jeg havde meget modstand. Altså, jeg spillede jo meget ud for amatørkonkurrencer. Det var det, kan man sige, jeg virkelig fik min lærdom inden for sang, og apropos guitarist, så er jeg også uddannet guitarist. Jeg lærte den bare på hylden, da jeg blev brugt, for jeg synes, at
og stå med min guitar, så manglede jeg bare hatten og raslebøssen, ikke? Også sådan hjemme. Og det synes jeg ikke rigtig, jeg havde lyst til at stå med. Og i dag så ærger jeg mig. Ja, men lærte du det på, altså var det selvlært, eller var det jeg havde Anker Møller, okay, som min lærer. Gik to gange om ugen, fordi jeg var for dygtig. Det lyder godt, ikke? Ja. Men det var jeg faktisk. Men i dag ærger jeg mig, fordi den ville være meget fin at have på nogle kontonummer. Ja, og lave lidt akustisk akkompagnement selv. Men jeg kan ikke spille fyldharmonier. Jeg kan kun spille barregreb, og det duer ikke til konto. Det skal være fyldgreb. Så du lagde gitaren fra dig dengang, har sådan set ikke rørt den siden? Jo, jeg har kigget mange gange på den og sagt til mig selv, nu skal du se at komme i gang. Men jeg har sådan, jeg skal have det der los bag i. Og så først får det los, så går jeg også i gang. Men der er ikke nogen, der har givet mig det los endnu. Eller så skal jeg lige gå til en lærer igen. Jeg har nok glemt det her, jeg blev uddannet i 65. Jeg var faktisk den sidste i Dansk Musikerforbund, som var op med 2 censorer. Dengang skulle man jo virkelig op til eksamen, ikke? I dag, der kunne du bare komme ind. Ja. Så. Det er en del af livet, det er en del af forandringen, der sker hele tiden. Ja. Men da du som ung pige siger til dine forældre, at du vil være sangerinde, så insisterer de vel på, at du får en uddannelse? Og jamen, det var jo kontoruddannelsen. Ja. Jamen, de kunne da eksistere så meget, de ville. Det ville jeg da ikke. Var der sådan en oprør, eller? Ej, det var jeg egentlig ikke. Altså, nu skal du lige huske, altså, da jeg var 14, der var der amatørkonkurrence dengang, men da jeg gik ud virkelig og sang med bands, der var jeg altså noget ældre, fordi jeg var meget syg dengang. Jeg er jo født med astma psoriasis. Så jeg kunne ikke rigtig bevæge mig ud, som jeg egentlig gerne ville. Og jeg var 22, da jeg stak hjemmefra. Okay. Hvor jeg bare ville være sangerinde. Og havde spillet med bands, ikke også? Og startede på noget, der hedder Trekanten i Aalborg, som var et soldatersted. Hvor det var mandag, onsdag, fredag og lørdag. Ikke? Der fik du 30 kroner. Vi havde sushi og boblerne og tænkte, der er godt nok penge i det her. Det skal vi være. Så blev jeg så hørt, så var der nogen, der hørte mig nede på det gamle Ritz i Aalborg, så siger han, så man ikke kom ned og giver et nummer med bandet. Det ville jeg jo gerne. Det var hold da op, tænkte jeg, fantastisk. Så sidder han selv dernede i verden, og så siger han, om jeg ikke kunne tænke mig at få en kontrakt. Ja, det kunne jeg da godt. Det gik jeg så på Hans Højskole, skal jeg sige, med det indblik at skulle være kontorlæge. Og det var kl. 8 om morgenen, så her det var så fra 10 aften til kl. 5 om morgenen. Der var ligesom ikke rigtig plads til lektion. Man havde været lidt træt, når man skulle i skole, ikke? Jeg fik 50 kroner per dag. Ej, men tænkte jeg, det er jo virkelig godt det her. Så jeg skulle bare være sangerinde. Og så rejste jeg, så sagde jeg til dem, at de var færdige drenge. Så sagde jeg, hvis I får brug for sangerinde, så må I ringe til mig. Dengang var der, nu havde vi ikke telefon, men jo, vi havde telefon. Nej, vi havde sgu ikke noget telefon, det her, da jeg var barn. Det var en til naboen, som skulle ringe, eller hvad? Eller også var det telegram. Ja. Min mor sagde, at der var kommet telegram til mig. Nå, sagde jeg, det var fra nogen, der hed, jeg kan ikke huske, hvad de kaldte sig dengang. Men det, vi skulle i hvert fald, jeg skulle starte ned i Fredericia Teaterrestaurant. Og så stod jeg ærger med, at jeg ikke kan gemme den kontrakt, der stod, at man medbragte egne kostymer. Det var så underligt nu, fordi hvis skulle man ellers have? Men jeg stak faktisk af med 2 plastposer og en bams. Sammen med musikeren, og så har jeg faktisk kørt sådan siden. Ja. Ikke også? Og så rejste jeg så til, som sagt, til Norge. Jeg også mødt nogle nordmænd, og så var vi jo 2 danskere og 2-3 nordmænd. Og det var så deroppe, jeg blev i sin tid blev opdaget. Det var jo Anne Bendiksen. Så det var i Norge, faktisk? Det var i Norge, ja. For dig. Ja. Jeg ved ikke, om du kan huske Anne Bendiksen. Ah, ikke så godt. Nej, han var sådan det lille mand i The Monkees, som Bent Werther var i Four Jacks. Ja, okay. Han var sådan en lille spas med, han havde sit eget studie i Oslo. Sådan. Han havde hørt mig på en musikmesse, hvor jeg stod og sang. Jeg er glad for, jeg ikke vidste, han var der, for så han nok ikke kunne synge. Bare nervøsitet. Men han spurgte mig i hvert fald, om jeg kunne tænke mig en... Om jeg havde en pladekontrakt i Danmark, så siger han, nej, det havde jeg ikke. Der havde jeg jo slet ikke lavet plade på det tidspunkt. Det har så været din... Det var 69. Men hvad, så blev du inviteret i studiet og lavede din første indspilning? Vi gik ud i... Vi var i Sandefjord på det tidspunkt, og vi gik ud i byen, Arne Bengtsen og mig, og så fandt vi de LP'er, som der var lavet i hans i Oslo-studie. Og så kunne jeg egentlig selv vælge at vrage, hvad jeg egentlig kunne tænke mig at synge. Og hvorfor jeg lige faldt over, hvis det var guld, det ved jeg ikke. Der var noget ved den melodi. Jeg tror, det var refrain for mig. Men så satte jeg mig til at lave en dansk tekst. Eller oversat. Næsten oversat, kan du godt sige, ikke også? Og så indspillede vi den, og så sendte vi den til Danmark, for at se, hvem der ville have mig. Og jeg ærger mig den dag, jeg skal spørge Jørgen Jorting, hvorfor han ikke ville teste mig dengang. Han ville ikke han teste mig. Han ville ikke teste mig. Nå. Og jeg vidste ikke, hvorfor. Jeg sad jo oppe på fjeldtoppen deroppe, i noget ved Ravlende Højfærds Hotel. Der var spillet vi 3 måneder. Og så har han åbenbart pludselig testet, og pludselig sidder vi deroppe, og når du kommer hjem, så skal du have de første 3 med på dansommer. Så det var populært. Og så sad vi deroppe og lyttede på Dansktop, og så kommer der en
og synger til Håkon Wilson, så siger jeg, ej, prøv lige at høre hende der. Det er godt nok frækt. Hun sidder og synger min sang. Jeg havde ikke hørt på selv radioen. Hende sagde, siger, det var så Susanne Lane. Gud, se, hold op, det var mig. Ej, det var lidt sjovt. Det fejrede vi så med øl og lavkage. Okay. Den første øl, jeg fik i mit liv. Men det har også været en omvæltning for dig. I hvert fald, når du kommer tilbage til Danmark igen, så ikke, at du går fra at være totalt ukendt, og så lige pludselig til at være den mest interessante sangerinde. Ja, det kan man sige. Ja. Hvordan mærker du den forskel? Jamen, jeg synes jo ikke dengang, at man mærker på den måde, som man gør i dag, hvor det er mere stahaj omkring en person, der kommer frem. Jeg synes ikke, der var det stahaj, men selvfølgelig, altså, man vidste, hvem jeg var. Og så alligevel, så har jeg fundet et gammelt klip. Jeg fik sendt et gammelt familiejournal, hvor der står, succespigen, som ingen kender. Og det var meget sjovt, det er sådan sort-hvid, og det var skægt, så vi stod og kiggede på det i går. Ej, så var det faktisk sjovt, succespigen, ingen kender. Og så blev jeg kaldt elevatorpigen. Det blev jeg på grund af, ved Søde Sommermiddag, den kørte jo op og ned i 34 uger, ikke? Okay. Men den nåede jo aldrig en førsteplads. Nej, okay. Tårerne gjorde heller ikke. Den lå 21 uger. Den eneste, der har fået en førsteplads, det er Astemagnane og Fregatten Jylland. Nå. Og den havde jeg slet ikke regnet med, Fregatten Jylland. Nej. Den stod ikke i Ravmanden, den havde jeg ikke regnet med. Ej, men det var jeg meget stolt af. Og det er sjovt, altså det ville jo tænke Søde Sommerminder og i stedet, hvis Tårer og Guld måtte have ligget nummer 1. Ja, nej. Men det gengæld lå de jo længe. Blomster springer ud. Alt er som før, som da jeg var din brud. Men du er her, skøn jeg mindst dig endnu. Jeg går og tænker, hvor er du mon nu? Hvor man kan savne tænker jeg på, hvor kan en sække så dejlig som vår pludselig blive slut efter så mange år. Så må der synges, jeg skulle eje millioner, hvis så et skænderi blev afskilt, det var mest min skyld, og elsket blev jeg aldrig mild. Jeg skulle eje millioner, hvis tårer var guld. Nu er du bare en mand. Findes der nogen mening med alt, som var? Spørgsmål jeg stiller, hvor ingen svar. Hvorfor var skæbnen så hård mod os to? Alt blev forandret, da jeg så dig gå. Jeg skulle eje millioner, hvis tåret var guld. Jeg kan aldrig glemme dig. Et skænderi blev afskilt, det var vist min skyld. Og elsket blev jeg aldrig. Jeg skulle eje millioner, hvis tårer var guld. Til gengæld så er det gået ind og blevet en klassiker i forhold til mange af de andre sange, der var på hitlisten dengang. Det er ikke engang noget. Altså, jeg kan jo ikke undgå at synge derude, og det skal jeg heller ikke. Jeg synes, det er okay. Jeg kan også have det, som folk siger, at skal vi ikke sådan have tårer og guld? Jamen, jeg har sådan set tænkt mig at beslutte, mens jeg vil gerne holde lidt mere på jer. Men du kan roligt tage den to gange, og de skråler med den dag i dag.
Ja. Det er jo egentlig Never Give Up, ikke det? Det er det, man kalder det, Never Give Up. Det er noget med den 22 år gammel, sådan noget. Men det er ikke skønt at have været med til at skabe Nevergreen, som alle mennesker kender i dag. Jeg tror faktisk, nu indledte jeg jo med at sige, at vi jo vokser op med, at du altid har været der. Ikke? Yeah, yeah, yeah. Og det er jo sådan, det er faktisk. Yeah, yeah. Ikke? For i hvert fald dem fra min alder og ned efter. Ikke? Og alle kender jo sangen. Alle har hørt sangen. Yeah. Uanset også i dag, hvis du går ud og finder nogle unge mennesker og spørger dem, om de kender sangen, hvis tårer var guld, så kender de den jo alle sammen og kan nynne med. Det er jo fantastisk. Det er jo faktisk fantastisk, at man har fået lov at lave sådan en sang. Ikke? Ja. Og så har bare kørt tiden. Og den betød vel også en hel del for dig på det tidspunkt? Fordi det er jo den, der ligesom begyndte at åbne nogle døre til, at du kan komme ud og spille mere også i Danmark, ikke? Det var det. Jo, men jeg tog jo også til Danmark på et tidspunkt, for nu ville jeg gerne prøve mig selv. Netop af samme grund, for nu ville jeg ikke være med bands mere, så jeg ville prøve mig selv. Og det, jeg må da sige, at vi kunne da godt gå hen og lave sådan en træjob på de her tivoli, vi havde det gang, som vi jo ikke har mere så meget. Men der tilrettelagt man, når man starter op nordpå, så havde man tre tivoli-job. Det var jo fantastisk. Altså, det var jo nogle skægge tider dengang. Ja, var man så på 20 minutter og så videre? 2 gange 20 minutter. 2 gange 20 minutter, ja, så videre til næste job. Videre næste job. Ja. Og så fik man, altså dengang fik man, altså dengang var lønnen jo stor, hvis den var 1.800 eller det var 2.000. Det var en rigtig stor løn dengang, da jeg startede. Og så havde jeg jo altid en med, der hedder Gerd Nordahl, altid min keepermand med. Og jeg har altid delt med ham, jeg har altid delt med min keepermand. Fordi som jeg ser sådan på det, de er jo lige så meget skyldige, hvis jeg får rearrangement, hvis han er god, ikke? Det hjælper ikke, jeg står og synger godt, at han spiller i helvede selv. Nej, det er det. Jeg kunne godt sige. Så jeg har altid det med mine musikere, som alle siger, at du er da dum. Det er jo dig, der har et job, dig, der har et navn. Ja, men alligevel siger jeg synes stadigvæk, at det er okay del. Ja. Så det går jeg fortsætte med. Ja. Det kan være dum. Det kan være, at jeg riger, hvis jeg ikke gjort det. Ja, men ved du, man skal jo gøre, hvad det er, man selv har lyst til, og hvad man selv har det bedst med. Det skal man nemlig. Ja. Men tilbage til din barndom og ungdom, hvor du havde den her sygdom her. Ja. Hvad var det, siger du? Astma psoriasis. Astma psoriasis. Ja. Hvad består det i? Altså, hvad indvirkning har det på en, når man har det? Jeg var fyldt med eksem overalt på nær hovedbunden. Okay. Jeg lå på sygehus det meste af min tid. Jeg tror, jeg sad én skoleeksamen resten af det, jeg forestillede for sygesengen. Jeg har prøvet kloge mænd og koner. Den klogeste, jeg har mødt, det var hende deroppe i 12'erne. Og nu holdt lige fast, at jeg skulle spise krudt. Skulle spise krudt? Krudt og fuglefrø. Okay. Ja, og mine forældre, de røg. Så jeg sagde, I skal overhovedet ikke ryge her, hvor jeg ender med at fisse af. Alt det krudt, jeg skulle spise. Ej, jeg gjorde det ikke ret længe, for at være helt ærlig. Det var en parodi. Ja. Det hjalp jo ikke spor. Det var noget fis. Men jeg har virkelig været mange læger, og jeg har ligget meget på. De første 17 år af mit liv har ligget på hospitalet. Ud og ind, ud og ind. Hvordan blev du kureret så? Jeg er ikke kureret. Du kan aldrig kurere det. Nå. Du kan ikke kurere. Altså min astma, jeg har heller ikke vokset fra min astma, men jeg begyndte på et tidspunkt, hvor jeg skulle tage mig at gå på Herbalife, og fik sådan noget, der hedder guana. Og guana, det er en plante fra Amazonjunglen, som indianerne, de tykker, når de skal op, når de skal løbe deres bytte op. Nå. Det er helt fantastisk. For det første får du ekstremt energi. Er det en eller anden dopingform eller noget? Nej, det er ikke, så du får bare en masse energi. Og så efter et andet år, så min astma. Så jeg tænkte, det er egentlig fantastisk. Jeg mærker aldrig min astma mere. Jeg har endda forestået Richard det, fordi han døjer også meget med astma. Ja, altså Richard Ravnvald? Ja. Ja. Men ligesom det har han ikke haft lyst til at gøre. Nej. Det er så dumt, fordi frem for at tage alt det der bilderbarkhormon, og det er noget skidt. Det er rigtig skidt. Også for stemmebåndene. Det er slet ikke godt. Men det er også psykisk. Altså astma er også psykisk betonet. Meget psykisk. Sådan altså op til julen, fødselsdag og sådan noget, jamen så slog jeg ud alle steder. Nå. På grund af det, at jeg var så spændt. Ja. Men altså i dag har jeg, jeg har det godt. Jeg har stadigvæk eksem, men ikke sådan synlig. Jeg havde det i ansigtet alle steder. Jeg kunne ikke være. Jeg gik rundt sådan en mumie. Okay. Jeg havde maske på. Jeg var fuldstændig sådan en mumie. Ja. Men ikke på den hårde, men der havde jeg gået fri. Husk lov, vil jeg sige. Men i dag har jeg det jo skide godt. Ja. Og min astma har det godt, så det. Jeg har det godt. Og du bruger stadig den her plante, som du tykker, så hvis den er? Nej, det er i pilleform. Nej, det er pilleform, okay. Men det er fra sådan en plante, der også. Det er, og det hjælper faktisk fantastisk mange ting. Ja. Men man skal give det over til alene, før den har den virkning også. Det var det, jeg fandt ud af. Så jeg anbefaler til alle, der har astma og lungerne med lungerne. Og energi, det får du rigtig meget af, det kan jeg love dig. Så jeg tror, derfor har den energi. Folk siger, det er utroligt, at du ikke kan sidde stille. Det er utroligt, at du kan blive med far rundt. Det var sådan, at jeg var på Café 38, ikke? Okay, det var så lidt hårdt, vil jeg sige, fra 24.04 om morgenen, ikke? Og så havde vi, var det sidste måned, ja? Og så havde vi koncert udenfor på torvet fra 13 til 16, og så igen om aftenen.
der må jeg godt nok sige, der var godt nok træt, der var færdig med de to job. Det er tid. Den der tid, den er jeg ikke så vild med mere. Nej. Men jeg har et job igen her. Men du har jo været meget lart omkring. Der er jo mange sangerinder, som har haft færre hits end dig, vil jeg næsten sige. som jo ikke rigtig vil bare sige, det job tager vi. Men der har du ikke de samme problemer. Du har ikke noget problem med at gå ud og spille et lille job på et værtshus eller en bar, hvis det er, at de vil betale dig for at komme og sådan ting. Nej. Altså, jeg synes, har du altid haft det sådan? Jamen, ved du hvad, jeg tror det, fordi... Jamen, det jeg kan godt lide at være tæt på de mennesker, jeg synger. Altså, jeg var mig slet ikke om at være ude i haller. Du har ikke nogen kontakt, synes jeg. Du har ingen kontakt med folk. Du har meget mere kontakt. Jeg spillede jo bag kirken her for nylig. Og det er jo ikke ret stort. Mm. Men det er skide skægt. Altså, det er som om, du er en stor familie. Og det kan jeg godt lide. Og så er jeg selvfølgelig værd til at få nogle fulde rækker. Men dem tager jeg jo stiv arm. Jeg plejer at sige, at det kan godt være, ikke stor, men jeg er sæt mig hurtigt. Jeg løber også stærkt. Og jeg kan godt blive galt og sige, næste gang du kommer herop, Steffen, med keyboard, så stopper vi. Du bestemmer, at vi skal have mere musik. Altså, jeg gør det på en pæn måde med smil, ikke også? Ja. Du kan jo sige mange ting med et smil. Ja. Men jeg har det fedt med på bodega. Så på nær de bodega, hvor de må ryge, der kan jeg altså godt mærke, at vi ikke må ryge i dag. Der bliver det svine i halsen, og øjnene, de fuha. Men ellers, så synes jeg, det er sjovt. Så er det meget skækkere, når jeg går ud på et stort sted. Jeg har det 10 gange bedre med det. Og jeg kan ikke se, ved du hvad, der står ikke, hvor pengene kommer fra, når du går ud. Nej. Og det giver dig også en mulighed for, og det er der mange, der ikke helt er klar over, at du synger meget andet end dansktop, fordi du har et meget bredt repertoire. Og det giver dig jo mulighed for, når du spiller alle mulige forskellige typer steder, hvor det ikke bare er, ja, måske hvis det var på et plejehjem, at de forventede, at det skulle kun være, hvis Torv og Guldhaster, Manjana, Søde Sommerminder osv. i den dur. Der har du en større mulighed, når du er ude at spille på en bar, eller hvis du er ude at spille et mindre spillested, eller hvor du så ellers er, at du netop kan vise, hvad du ellers kan. Jamen, det er rigtigt. Jeg tror nok, det vildeste nummer, jeg har taget på, det er Rum med Jule. Med blå øjne. Den er sådan lidt, du ved sådan. Jeg sagde, kan jeg nu stå og synge den på bakken? Der var jeg så 65. Altså, de tror, jeg er ondsvær i hovedet. Men den virkede fra lørdag, når de unge var der. Den virkede vanvittigt godt. Men jeg synger ikke så meget. Men ellers vil jeg sige, at jeg synger meget kontra. Jamen, jeg synger, som du selv siger, alt muligt. Jeg synger også Peter Billis, for eksempel. Sætter sig at den elsker folk. Jeg elsker at synge. Jeg synes, den er fantastisk. Jeg kan godt lide sådan noget. Jeg kan godt lide at eksperimentere med anden musik på noget andet. Det er jo derfor, man holder sig i gang, tror jeg. Mm. Og du har jo egentlig også gennem årene indspillet albums med lidt af hvert, faktisk. Ja, ja. Nu har du så lige lavet en sang. Nu er det jo mere singler, man laver i dag. Man laver ikke rigtig albums på samme måde længere, vel? Du vil ikke sælge dem i dag. Men hvad er det, der betyder noget for dig, når du skal vælge en sang ud, som du vil indspille? Jeg lytter på teksten. Og den sidste, jeg har lavet, som var det enkel, den hørte jeg på YouTube. Og det er en her, Lonnie Radcliffe, der har lavet den. Og så ringer det Paul, og siger, Paul, nu skulle jeg altså høre her, de er producer. Skulle du høre her, den her, kan vi ikke købe den musik? Så skrev Paul over, og så købte vi musikken for $100. Til gengæld så har jeg eneret på den i Danmark til i 90 år, så det er også fint, når vi er 70 næste år, det er skide godt. Og hvad så? Skriver du selv den danske tekst til den, eller får du nogen til at skrive den? Eller? Jeg vælger. Altså, der er nogle ting, du ikke skal oversætte på dansk. Okay. Der er virkelig nogle ting, du ikke skal oversætte. Sådan som Crazy. Den skulle aldrig have oversætte på dansk, hvad det er åndssvigt. Ja. Tosset, jeg synes, det er. Nej, den skal være engelsk. Der er nogle ting, de skal vi forblive engelsk. Ja. Det næste, vi laver, det er sådan lidt mere kviksere. Det er så, den bliver på dansk. Det bliver på dansk. Og det, jeg gør nu, det er simpelthen bare at lave single, og så MP3'er, udtale radioerne. Det der med at sende singleplader afsted, vil det være, det er alt for dyrt. Og folk, du kan ikke sælge en single til folk, selvom måske koster en 20'er. Ja. Ej, der er kun to numre på. Og jamen, hallo. Så er det bedre at lave nogle singler, og når man en dag har lavet nok, så kan man samle dem på et album, det og så tage med ud og sælge, når man spiller. Og eller tage bare de gamle på, ikke også? Og en 8-10 stykker, tage bare de gamle på. Ja. Måske med ny indsvinger musik. Det er det, folk vil have et eller andet sted. Ja. Og der er jo i dag sådan, så butikkerne har jo næsten ikke albums eller CD'er længere, vel? Så enten skal man købe dem online, eller også skal man købe dem, når kunstnerne er ude og optræde. Jeg sælger mest, når jeg er ude, det vil jeg sige. Og så og folk synes også, det er sjovt, så kan de få en autograf, ikke? Det synes jeg var sjovt. Så skal de også have billeder og sådan noget. Og det var, man vil gerne tage et billede. Ja. Åh, gud, ja. Hvordan har du det med at være et kendt ansigt? På den måde, som jeg er kendt, og den måde folk de er over for mig, der har det rigtig godt. Jeg synes, det er fedt at se, når de siger, hej Susanne. Hej. Så må man sige, nå ja, okay. Og det går jeg også der, så siger hun, jeg sad nede på noget, der hedder Dolles nede i Horsens. Danmarks bedste stikflæs, det skal du ned og prøve. Det må jeg prøve en dag. Kommer den, så kommer jeg og siger, hej Susanne.
Dag, sagde jeg så, og så siger de andre, er det en, du kender? Nej, jeg kan simpelthen ikke huske, hvor hun er fra. Du, mange så møder man dem også, men du kender dem jo ikke. Jeg kender dem af ansigt, fordi jeg har set dem på Dolce, ikke? Ja. Men hun føler sig åben, at hun kender mig. Hej, Susanne. Og det er jo fedt nok. Ja. Jeg er da glad for, at jeg ikke bor i Amerika og har det sådan, som de store derovre, ikke også? Du kan ikke gå ud for en dør. Det må da være rædselsfuldt, og ikke kan gå ud og handle, uden du har fotografer i røven, og folk, der rager på og skriger. Det må da være ganske forfærdeligt. Jeg synes, vi har et godt forhold til det herhjemme på den måde. Folk kan da godt stoppe mig, måske. Jo, der var en, der boede i Randers på et tidspunkt. Så gik jeg op i super bedst, og så kommer han hjem, så siger hun, er du ikke Susanne Lena? Jo, siger så der. Gud, kører du på tilbud? Ja, det gør jeg da. Ej, kan du også selv rent? Ja, jeg skal sgu ikke have nogen til at rende rod i min skuffe da. Ja, det gør jeg da. Hvad har du regnet med? Jeg ved ikke, hvad du tror. Om man folk har en eller anden indtryk af, hvis man er et kendt menneske, så har man styrt med rig, og så har man helt sikkert tjenestefolk og security guards ude foran hoveddøren, ikke? Har du nogensinde haft det sådan, at fordi du så er kendt, så er det vigtigt at tænke over, at jeg skal lige have lagt make-up'en, inden jeg går ned og handler, eller jeg skal lige have det her lidt tøj på, eller er du sådan meget afslappet omkring det? Jeg vil sige, make-up'en er jeg ikke afslappet. Jeg går aldrig uden make-up. Jeg prøvede en gang at bare tage mascara på, og så mødte jeg nogen, der stod, og de ville stå og kigge på mig. Så siger jeg, undskyld, er noget galt? Jeg ved ikke, hvad det er, siger jeg. Så det er kun fordi, jeg ikke har alt det sorte mig. Gud, ja, det er det også. Det er fordi, mit image er jo mine sorte øjne. Det har altid været. Så jeg skal have det på, inden jeg går ud. Men mit tøj er jeg meget afslappet med. Der er jeg sådan set lidt ligeglad. Altså selvfølgelig pænt og ikke grim, men min makeup, den skal være der. Jeg går ikke ned og lukker op for posten. Så går jeg heller ned og hælder pakken bagefter. Jeg gør det ikke. Der er jeg altså på. Der er jeg ved sådan noget. For perfekt, hvad det angår. Ja. Fordi når jeg tager min sminke af, så ligner jeg en syg høne. Nå. Og det synes jeg ikke, andre skal se. Sådan er jeg. Ja. Men det er dejligt at snakke med dig, og vi tiden er flyver afsted. Jamen, det og vi skal jo snakke mere en anden god gang, tror jeg, så må jeg have dig tilbage i programmet. Men vi er ved at nå frem til vejs ende her i Welcome to my world i denne her omgang. Yes. Og det var skønt, at du gav dig tid til at komme ind og fortælle gerne, lidt. Gerne, Stig. En anden gang, jeg kommer gerne en anden gang. Så kommer der nogle nye sange til dig. Endnu nye sange. Det vil være skønt. Ja, det vil jeg. Det vil tro. Og dermed er vi nået frem til vejs ende af Welcome to my world i denne her omgang. Jeg håber at se jer alle sammen igen i næste uge. Tak fordi I kiggede med. Vinden blæder i et gammelt BT, men solen står op over havet. Stranden er tom, ring bort se fra mig og min hoved. Mange farver. Tænk jeg for at give endnu en dejlig dag. I er ikke altid let at være menneske. Dagen kan føles håbløs. Og tiderne skifter, som året ender kulør. Som prikker i huden.